Nogle få kilometer fra Slangerup ligger Bastrup-tårnet. Det er blandt den tidlige middelalders allerstørste borgtårne, som er opført i frådsten. Men hvorfor i alverden blev et så mægtigt tårn opført? På Middelalderkanalen kan du høre mere om de mange historiske anlæg gennem tiderne. Her rekonstrueres slotte, kirker og klostre, som i dag kun er ruiner. Følg Middelalderkanalen på Facebook og på YouTube.